Det er en ære at stå her sammen med jer ved denne vigtige begivenhed, indvielsen af Palæstinas Plads i København. Vi står her i dag ikke blot for at navngive et fysisk sted, men også for at sætte et mærke i historien. For at anerkende en fortælling, et folk og en kamp, der alt for længe har været undertrykt og marginaliseret. Og for at vise, at selv her, langt fra Mellemøsten, kan der lyde en stemme for retfærdighed, for værdighed og for håb. Vi er her for at skrive en lille, men vigtig kapitel i Københavns historie. Det har været en lang og sej kamp at nå hertil. Det ved mange af jer. Det har krævet mod, vedholdenhed og tålmodighed. Der var mange obstruktioner, men vi kom i mål. Jeg står her også med blandede følelser i dag. For selvom det i dag er en historisk og vigtig begivenhed, hvor vi indviger Palæstinas Plads her i København, så sker det på et tidspunkt, hvor verden og især Palæstina er præget af uhyrligheder, som ingen af os kan eller må vende blikket fra. Det, der sker lige nu i Gaza, er ubærligt. 10.000 af menneskeliv er gået tabt. Familier er blevet sprængt fra hinanden. Børn har mistet barndommen, og hele boligområder ligger i ruiner. Det er en historisk katastrofe, og det er med den virkelige tankerne, at jeg står her. Det gør det svært at fejre, men det giver også dagens indvielse en særlig tyngde og et særligt håb. Det gør det også desto vigtigere, at vi samles, at vi markerer, at der er en plads til Palæstina. Ikke kun geografisk, men også symbolsk, historisk, menneskeligt. At vi som by og som samfund ikke er tavse. Palæstinas Plads er ikke et navn, der skal skabe splittelse. Det er et navn, der skal skabe eftertanke. Det er et udtryk for solidaritet og for en grundlæggende idé om, at alle folk har ret til et liv i frihed, sikkerhed og værdighed. Det er ikke en plads imod nogen. Det er en plads for noget. For menneskelighed. For håb. For retten til at eksistere. Vi kan ikke løse konflikten herfra, men vi kan tage stilling. Vi kan nægte at være neutrale, når mennesker lider. Og vi kan bruge vores stemme og vores byrum til at sende et klart budskab. Vi ser jer, vi hører jer, og vi står ikke tavse. Palæstina er et navn, der bærer en tung historie. En historie om et folk, der gennem generationer har levet med besættelse, fordrivelse, udryddelse og uretfærdighed. Men det er også en historie fyldt med modstandskraft, med kultur, med poesi, musik og stolthed. Og ved at give dette navn til en plads i København, sender vi et klart signal. Palæstinenser i København er ikke usynlige. Jeres historie og tilstedeværelse har en plads også her. Og det er netop det, denne plads handler om. Det handler om at give plads i bogstavelig forstand til stemmer, der ellers bliver skubbet ud i periferien. Det handler om at skabe rum for refleksion og samtale. Et sted,
hvor vi kan mindes, men også håbe. Når vi giver pladsen her et navn, gør vi det med ydmyghed, men også med vilje. Vi anerkender, at navne betyder noget. Vi anerkender, at historie betyder noget. At tilstedeværelse betyder noget. At palæstinensere og alle os andre her i byen, der føler en tilknytning til Palæstina, betyder noget. Det her navneskilt er ikke bare metal. Det er et symbol. Det er en påmindelse om, at palæstinenser i København og om en kamp for retfærdighed, som har varet alt for længe, og som i disse måneder er blevet endnu mørkere. Men det er også et frø af håb. Og når vi nu taler om skilt, så lad os lige runde skiltet og teksten på skiltet. På skiltet, så står der på en måde, Palæstina findes, men på den anden måde forsøger det at tage det tilbage igen. For under navnet står der, navngivet efter et område ved Middelhavets østlige bred. Et område, ikke en nation, ikke et folk, ikke en fortælling, bare et område. Som om Palæstina er et ubeboet stykke land, uden historie, uden stemmer, uden identitet. Jeg forstår godt, det gør ondt, at det føles respektløst og som en fornærmelse. Jeg har modtaget hundredvis af beskeder og opkald fra palæstinenser her i København. Folk, der har boet her i årevis. Folk, som hver dag må læse nyheder om dræbte familiemedlemmer, ødelagte hjem og fraværet af international vilje. De skriver til mig og spørger, hvordan kan I skrive det? Hvordan kan I reducere os til et område? Hvordan kan man i 2025 stadig være så bange for at sige vores navn? Og jeg forstår dem. Jeg har stemt for Palæstinas plads og ikke for nogen undertekst. Og derfor har jeg også sendt nogle spørgsmål til Københavns Kommune. Jeg har spurgt, hvem har skrevet underteksten? Hvornår blev det besluttet? Og hvad er begrundelsen? Og hvilken kilde bygger det på? Og er det virkelig Københavns Kommunes officielle holdning, at Palæstina bare er et område ved Middelhavets østlige bred? Det skal vi have svar på. For mens vi diskuterer ord og undertekster, nægter den danske regering stadig at anerkende Palæstina som stat. Og den danske regering nægter også at stoppe med at sende direkte og indirekte våben til Israel. Vi har ingen problemer med at anerkende andre lande, men når det gælder Palæstina, så bliver det pludselig for følsomt, for kompliceret, for politisk. Men vi står her i dag for at sige, at vi ønsker fred. Men vi står også for at sige, at der er ingen fred uden retfærdighed. Og der er ingen retfærdighed uden anerkendelse. Og der er ingen anerkendelse uden stemmer, der bliver hørt. Vi har i vores by brug for flere steder, hvor folk føler sig spejlet. Hvor man kan se sin historie anerkendt og sin tilstedeværelse bekræftet. Og det er netop det, en plads som denne kan blive. Et rum, give en stemme, give nærvær. Og netop historier skal der være plads til i København. At mennesker kan fortælle deres historier på deres egne præmisser og med stolthed. For det er gennem historier, at vi forstår hinanden. Og det er gennem forståelse, at vi skaber fredelig sameksistens. Palæstinas plads kan blive sådan et sted. Et sted, hvor historier får lov til at leve. Hvor vi møder hinanden, ikke på afstand, men i øjenhøjde. Vi skal ikke lade konflikter i verden splitte os ad herhjemme. Tværtimod skal vi bygge broer, ikke mure.
Vi skal bygge broer mellem kulturer, mellem kvarterer og mellem mennesker. So vive l'Algérie. 1, 2, 3, vive l'Algérie. København skal være en by, hvor alle kan se sig selv i byens rum, hvor man føler sig hjemme, ikke på trods af sin baggrund, men som en del af et fælles vi. Palæstinas plads er ikke udtryk for afstand, men for nærhed. Ikke for fjendtlighed, men for medmenneskelighed. Denne plads er et skridt i den retning. Et lille, men vigtigt skridt. Så lad os bruge stedet aktivt. Lad det ikke blot være et skilt på en plads, men et samlingspunkt for samtaler, for arrangementer, for kultur, for det liv, som Palæstina rummer og repræsenterer. Og til de palæstinensiske borgere i København og i Danmark vil jeg sige, vi ser jer, I har en plads her hos os. Denne plads er også jeres. Et lille stykke af jeres historie her i byen. Et synligt og symbolsk sted, hvor jeres identitet, jeres kultur, jeres historie anerkendes og har værdi her midt i København. Og til resten af byen vil jeg sige, tag imod denne plads som en gave. Gå forbi med åbne øjne og åbent sind. Lad det blive et sted, som er mere end et navn. Lad det blive et sted for refleksion, for samtale, for samvær. Et sted, hvor vi lærer og hvor vi lytter. For det er netop det, verden har brug for lige nu. Mere empati, mere ansvar, mere fælles medmenneskelighed. Lad Palæstinas plads ikke blot blive et navn, men et kald. Et kald til empati, et kald til retfærdighed og et kald til fred. Pladsen er ikke målet. Den er et frø, og det er nu, vi skal vande det. For Palæstinas plads betyder noget, men kun hvis vi insisterer på, at navnet ikke bare står der, men bliver sagt, bliver hørt og bliver mærket. Der er stadig mennesker, som ikke tør at sige Palæstina højt. Det skal vi lave om på. Og det begynder her, og det begynder i dag, og det begynder med os. Så lad Palæstinas plads blive et sted, hvor vi ikke kun mindes en kamp, men hvor vi også fejrer et fællesskab. Et sted, hvor forskellighed ikke splitter, men styrker. Et sted, hvor fremtiden begynder i mødet med hinanden. Og lad mig slutte med ordene. Fred begynder med anerkendelse. Først er den andens smerte, og så er den fælles menneskelighed. Og derfor siger vi uden tøven, uden forbehold og uden frygt, at ingen er fri, før Palæstina er fri. Vi siger tak til Cassius. Der er rigtig mange spændende ting på programmet, så vi skynder os videre. Nu vil jeg gerne præsentere Mahel Fabrik, som er formand for Palæstinensisk Kulturinstitut. Giv ham en kæmpe hånd. Tak skal du have. Hvor er det smukt at se så mange mennesker i dag. Kan I høre mig? Jamen først og fremmest vil jeg takke alle de mennesker, der er dukket op her i dag for at fejre indvielsen af Palæstinaplads. Og jeg vil gerne takke alle dem, der har arbejdet hårdt for, at vi har opnået at få en Palæstinaplads i København. Jeg vil give dem en stor hånd. Vi er i dag samlet her på Nørrebro. Det er en begivenhed, der rækker ud